Hej og velkommen til den her lille liggende meditation. Så læg dig godt til rette på underlaget. Gerne brede dine arme lidt ud til hver side. Benene lidt ud til hver side. Gerne vende håndfladerne opad. Så du kan ligge her med en følelse af plads. Og måske lige til at starte med, bevæge dit hoved langsomt fra side til side. Så du løsner op i nakken. Og så se om du kan ligge her med en følelse af tyngde i din krop. En følelse af at slippe hele din krop ned mod underlaget. At du kan give hele din vægt til underlaget. Der er ikke noget, du skal holde her. Så opmærksomheden til dit åndedræt. Dybe, lange åndedræt. Ind og ud af næsen. Mærker mavens bevægelser op og ned. Så gerne fordybe åndedrættet lidt, som du ligger her. Så du virkelig får trukket vejret ind. Og får sluppet på din udånding. Prøv at mærke, om der er steder i din krop, du holder spændinger lige nu. Eller om der er steder, du mentalt holder spændinger. Uden at du skal bevæge dig ind i nogle historier. Bare en registrering. Er der spændinger, tillukkethed til stede. Og så prøv at tage de næste par udåndinger igennem munden. Så du ånder ud igennem munden, måske i et lille suk. Og forestil dig, at du kan slippe alt, hvad der sidder af spændinger. Både kropsligt og mentalt. Så du bliver blødere og blødere i din krop. Mere og mere åben. Og så mærker den her tid på året, vi befinder os i. Den mørke tid. Det bliver mørkere og mørkere, som vi bevæger os frem mod vintersolhverv. Og så om du kan ligge her med en følelse af overgivelse til det her mørke. At du kan træde ind i det. Lad det omslutte dig som sådan en varm dyne her. Følelsen af at bevæge dig ind i din egen indre hule. Kunne gå i hi her. Samle næring i hvilen. I det mere langsomme tempo. Måske du kan fornemme, at det er lige præcis det, du gør lige nu ved at ligge her og hvile. At du samler næring. At din krop er sat til den store universelle stikkontakt. Du kan hente energi herfra
Den her hvilestund. Det her, blandt andet din fordøjelse, får tilført ny energi. De her steder, hvor kroppen har mulighed for at genoplade. Så hvis vi er i konstant, effektivt tempo, så giver kroppen ikke energi til fordøjelsen. Det reproduktive system. Så har vi brug for de her stunder. For virkelig at nære vores krop. Lad dig ligge her det næste stykke tid. Blot at lytte til dit eget åndedræt. Indånding og udånding. Hele tiden smelte dybere og dybere ned mod underlaget. Så du ligesom smelter spændinger med dit åndedræt. Måske du kan forestille dig åndedrættet som vand over en havbund. Åndedrættet, der bevæger sig over muskler og væv i din krop her. Følelsen af at være dybt nede. Er der steder, du kan slippe endnu mere lige nu? Og hver gang du glider væk i dine tanker, så bring lige så stille dig selv tilbage her, til det her øjeblik. Så du giver dig selv gaven, det er at være fuldstændig til stede. Og ved, at hver gang du opdager, at du har bevæget dig væk i dine tanker, så er det en lille opvågning. En træden ind i øjeblikket. Måske du har en intention, du har lyst til at sætte for din vinter her. Hvad skal intentionen for din vinter være? Giv dig god tid til at lytte til det, der kommer.
Måske du kan sige det højt inde i dig selv. Min intention for vinteren er, og så siger det højt et par gange. Jeg stopper videoen her om lidt. Du er velkommen til at blive liggende her, så længe du mærker, at der er noget for dig at hente i den her afspænding. Og jeg ønsker dig en fantastisk dag. Tak for nu.